fedt. Katrine, vi er her i Vilhelmsborg, og du har din nye, for os i hvert fald, hest til start her internationalt. Hvordan synes du, det gik? Jamen, jeg er vildt tilfreds med mig. Han er 7 år, og jamen, han er ejet sammen med familie Singlersen, som også er Bohemian, og sammen med Miraz og mig. Så det er fedt at være med i sådan en hest her, og han var altså virkelig, virkelig sej derinde i dag. Jeg kunne bare mærke, at han var sådan virkelig glad ved at gå ind, og nu har jeg haft sådan lidt nogle specielle heste, jo, som både har været lidt bange for at gå ind og lidt vilde for at gå ind, og som ligesom har virkelig meget temperament, og han har også meget temperament, men jeg kunne bare mærke, at han synes, det var fedt, og det var første gang, han går ind på sådan en bane, så jeg er vildt tilfreds med ham, og havde en mega dyr fejl en pirouette, og ligger stadigvæk fint i placeringerne, så det tegner rigtig godt for fremtiden. Og du har jo din rytter Janni med til stævne her også. Det er hendes første internationale start, så hun var mega nervøs her til morgen og klarer det helt vildt fint. Sådan, han får lige en lille upser nede i hjørnet, men hun får lavet nogle rigtig flotte ting. Og det var altså sådan et stort første internationale stævne, så jeg er mega stolt af hende, og jeg ved, at hun er helt vildt glad for at, for at være afsted nu. Og det er din hest også, er det ikke det? Jo, det er også min hest. Sådan så helt din hest? Ja, det er det. Ja. Og han er 11 år og en Sagdon Romantic. Også en virkelig, virkelig spændende hest, som bare har været lidt lang tid undervejs. Men Janni har gjort et fantastisk stykke arbejde med ham. Nu får hun lov til at høste frugterne selv, så det er jeg virkelig glad for, at hun får lov til. Jeg har ikke lyst til at ride på den selv. Selvfølgelig har man altid det, men det er ligesom Jannis projekt, og hun får lov til at køre det til dørs. Han ligger også lege med nogle Grand Prix ting, men det er jo fedt for hende at få noget erfaring i et lille tursniveau, og kan komme ud og få sådan nogle oplevelser her. Det er jo også det, hun... jeg tænker også, hun gør det, for hun er jo min faste hjemmerytter, har været det i snart 4 år, og helt fantastisk. Altså en hammerende dygtig rytter, som bare ikke har haft muligheden for at ride de store stævner, så nu vil jeg godt prøve at give lidt tilbage og have hende lidt mere rundt der, hvor jeg nu kan. Fedt. Vi glæder os til at følge begge heste i hvert fald, og Jannis udvikling også. Tusind tak.